Det handler om destinationen, men i lige så høj grad om rejsen dertil. Det handler om at udnytte båden mest muligt, men samtidig også have tid til at fordybe sig. Det handler om de øjeblikke, man ikke vil glemme, og så selvfølgelig de øjeblikke, man godt vil glemme. Det her er På tur med Klan. Vi sejler stadig, men vi kan godt mærke, at i dag, hvor de også har lovet måske Danmarks rekord i varme, den har ramt os, og vi er ikke engang nået frokost endnu, eller kl. 12 endnu. Her, der har vi Danmark. Over på den anden side, der har vi Tyskland, for vi har simpelthen sejlet ind i Flensborg Fjord. Det var egentlig talt meningen, at vi skulle sejle ind til en havn, men når de har lovet så ekstremt varmt vejr, så er der kun én ting, der virker. Og det er at komme ud og lægge for anker og få noget solsejl op. Så vi skal finde en god bugt herinde, hvor vi kan ligge for natten, og så bare dase resten af dagen væk, fordi det er varmt herude. Og her der er der heldigvis lidt vind, så snart vi lægger os ind på Svej, så er der ingen vind, og så går vi om lag og hopper i vand, når der er brug for det resten af dagen. Det bliver varmt i dag. Nu er vi på det aller sidste opløb ind mod bugten, hvor vi har tænkt os at lægge for anker. Ifølge kortet skulle der være en ankerbøje med der er sømil endnu. Jeg kan ikke se, om den er ledig eller ej. Men den slækker vi bare for vores eget anker. Det betyder ikke ret meget. Det er jo, ja, vi har jo sagt det 1000 gange, det er absurd varmt. Og der er heller ikke ret meget vind herinde, så alt det vind vi kan få, det tager vi med glæde imod. Så har vi tænkt os at sætte os lidt om læ. Skal vi nok have noget frokost, noget at drikke igen, og så bare slappe af i dag. Jeg tror helt sikkert, at jeg hopper i vandet for lige at få kølet af på et tidspunkt. Og så er det faktisk den første gang i ferien, hvor vi ikke reelt synes vi, at vi skal tænke på at skulle tidligere op dagen efter. Så i morgen, der kører vi uden vækkeur, fordi der er ikke vanvittigt langt ind til Flensborg havn. Jeg tror, det er et par timer eller sådan noget. Så er solen ved at gå ned hen over vores ret hyggelige ankerbugt, vi har fundet her. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men den ligger lige i nærheden af Oksøerne. Og det har jo været en varm dag i dag. Vi har sagtens kunne holde til det, fordi vi har jo ligget herude, og det betyder så, at lige uden for båden, der kan man jo bare hoppe i vandet, ikke, og blive kølet af, og så gå i skygge igen, når man lige er blevet kølet af. Her hen over aften, lige inden solnedgang, jamen, så er temperaturen nu, hvor det er forholdsvis tåligt. Og vi kan sidde her på fordækket og nyde en sundowner, mens vi i baggrunden indimellem ser et enkelt marsvin, der lige er ved at jage her om aftenen. Men det er godt nok en flot ankerbugt, vi har fundet her. Det er hyggeligt. Næste destination, det er Flensborg. Det er en tur på cirka 6 sømil, og det bliver bare for motor, fordi ja, det er stort set lige mod vinden, og vi gider ikke pakke sejlene frem for det. Så nu skal vi have vores tyske gæsteflag op for første gang nogensinde.
Det er købt for mange år siden, fordi vi regnede med, at vi skulle til Tyskland, men så kom coronaen, og så blev vi bare i Danmark. Så men nu skal det op, og det bliver fedt. Jeg ville egentlig gerne have besøgt Oksøerne, som ligger lige her bag ved mig. Men det var simpelthen for varmt i går til, at jeg magtede at puste gummibåden op. Og så jeg skulle have motor på, og så sejle hen og kigge på dem. Så nu bliver det bare, i hvert fald i den her omgang, bare at vi sejler forbi dem. De er jo sikkert flotte. Jeg ved ikke ret meget om dem, men så vidt jeg har læst mig frem til det, så kunne der i hvert fald gå i land på en af dem. Jeg tror umiddelbart ser det ud til, at det er et sted, hvor rigtig mange de anker op, fordi det er pænt. Jeg er også tilfreds med den ankerbugt, vi fandt. Altså marsvin helt tæt på båden, mens man ligger for anker. Det er altså ikke særlig ofte, det sker. Så det var fedt. Vi er ankommet til Flensborg. Og nu skal vi lige vende os til, at der er mange mennesker igen, efter at have levet et par dage i en boble ude på ankerpladserne. Byen den er ret flot. Og især en tur op igennem den hyggelige, men store gågade gør et godt indtryk. Vi bruger dagen på at gå rundt og nyde byen lidt uden en enkelt plan. Og det eneste fastlagte program, vi har for dagen, er, at vi skal på pizzeria om aftenen. Mens vi går rundt, har jeg en svag erindring om en tur med mine forældre til Flensborg. Der er ikke meget, jeg kan huske, men der er lige en stump af en sang, der sidder fast. Jeg kan lige så godt advare. Det jeg kommer til at vise jer nu, det er virkelig ulækkert. Det er jo det der med greywater, og det der med, om vi smider det i vandet, eller hvad det er, vi gør, altså ude i havet. Det jeg viser nu, det er simpelthen, hvordan det ser ud, når det er inde i en havn. Det har ikke noget med havnen at gøre. Det er simpelthen bare den her havn, jeg oplever det i, hvor man virkelig kan se det. Lige nu der vil jeg skyde på, at den her rende er, det er omkring 150 meter lang, så det er altså ikke bare en lille båd. Det bliver nødt til at være en med en rimelig stor tank, men det er over det hele, og nu viser jeg de virkelig klamme billeder. Og det er der bare så langt som øjet det rækker. Til godt ind i havnen. Og videre rundt om alle bådene. Så der er virkelig nogen, der har fået tømt indholdet af deres båd. Og det fortsætter længere og længere ind. Nu begynder der at være mindre og mindre ind, så det er et eller andet sted centralt, der er sket, men det er over det hele. Vi er på vej ud af Flensborg, som jo var en, eller nej, så vil jeg heller ikke sige som er en hyggelig by at besøge. Men vi kunne komme til at ligge helt inde i bunden, og det har været super fint, ikke? Og så har vi været oppe i, jeg tror jeg vil kalde det gågaden, som var lang og faktisk hyggelig. Den kan jeg godt forstå, at folk de besøger. Vi har været ude og gå en tur rundt i byen, ikke? Det er faktisk en ret hyggelig by, det her. En anbefaling herfra, det er at komme tidligt, hvis man ønsker at have en plads helt inde i bunden. Folk de begynder at komme her klokken 9 allerede. Vi kom i går klokken 10, og jeg vil sige klokken 11, der var der fyldt op. Så man skal være lidt tidligt ude af køjen for at få en plads. Ellers kommer man til at man kan selvfølgelig godt finde en anden plads et eller andet sted, men hvis du ligger ind og ligger i bunden, så skal du stå tidligt op. Og der ligger man ret godt. Nu er kursen lagt ud mod noget, der hedder Wasserleben, som ligger, ja, det ligger jo bund og grund lige uden for Flensborg. Det hører til Flensborg Sejlklub. Og der ligger man
Ja, man ligger jo faktisk ved Padborg, så vi skal op og handle op ved Flækgård. Og det har Klaas aldrig nogensinde prøvet, så nu skal han op og se, hvordan det er Flækgård. Ja. Så det er en meget kort tur. Jeg tror, at nu sejler vi, nu har jeg ikke sat særlig meget gas på, men så kan det være, at jeg kan strække den til lige knap en time. Det kan jeg nok. Nej, det kan jeg ikke engang. Så vi er der lige om lidt. Vi skal faktisk snart til at begynde at sætte fortøjningerne frem, og vi har lige sluppet dem. Så ser vi, hvad det er. Rygterne vil vide, at der er en meget sød havnefrode deroppe. Og så, jamen, så må vi se. Jeg har ingen anelse om, hvad det er. Det er mest bare for at få handlet. Den her, den er til alle pigerne ombord. Alle sømænd er glade for piger. Det er fuldstændig sandt, hvad jeg siger. Mit hjerte kun banker for dig. Dubi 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 dig. Og lidt for Agnete og Connie og Anne-Grethe. Og uden Agnete, Elisa og Grete og Anne-Marete og Molly og Lis.